Skal vi ikke lige se den tredje finalist, som er Eva Ottolak. Værsgo. I walk the line, tripping each time and I stumble. But now that I'm half gone, the world's on the table. I'm willing and able. This beautiful storm, it comes with no warning at all. And you stand in the shadows, the room, dark and narrow, blue, down to the marrow. It's a beautiful storm. It comes with no warning at all. Wow. Nå, må jeg lige få en hurtig vurdering? Eva her. Jesper, Eva hvad er tænker fantastisk du? dygtig. Ja. Eva er fantastisk teknisk dygtig og kan veksle. Det er jo et langsomt stykke musik, og man får alligevel sådan en stor dynamik og energi i det. Men det er meget imponerende at se på. Nå, men nu er det sådan, pigerne har vist, hvad de kan. Nu skal I trække jer tilbage, så får I nogle minutter til at votere, inden vi så finder vinderen sidst i programmet. Vi er ved glat hud, så er det sådan, at her i aften, der kæmper 3 kvinder om det samme job som poledancer i musicalen Elsk mig i nat, Christmas. De har vist, hvad de kan. Nu har dommerne voteret, og nu skal vinderen kåres. Annette, jeg skal starte med at spørge dig, er I blevet enige? Der er jo 3 stemmer. Det er vi. Og jeg ved ikke, om folk er mærke til, men der er jo faktisk 3 forskellige stilarter, så det er en lille smule svært. Der er en meget sexet, nummer 1, og en meget gymnastisk, det er et forkert ord, men altså meget sådan kropslig, virkelig det var Jasmin i midten, Jasmin. Og så er der sådan den følsomme til sidst. Som var Eva den sidste. Ja. Men Shirley, var det svært at blive enige? Vi var faktisk rimelig enige, fordi at det er jo sådan, at vi også har haft nogle ekstra prøver med pigerne, som har prøvet replikker af og så videre. Det skal der jo. For de har faktisk replikker i stykket. De er med i nogle store scener også. Så det spiller også en rolle. Spiller en stor rolle nu går jeg langsomt baglæns, fordi skal jeg jo spørge dig, Jesper. Hvem af de her 3 skal spille sammen med jer i Elsk mig i nat, Christmas? Jamen, den pige, vi har valgt til det, og det vil jo sige, det har jo virkelig været en enstemmig beslutning. Det er Eva. Tillykke, Eva! Tillykke, kom! Vi skal have nogle blomster. Og så er der... Dermed ikke sagt, at de andre ikke var gode. Der er jo en grund til, at de står her, alle 3 piger, ikke? Til sidst. Lige præcis. Så, I var alle 3 i finalen. Jasmin, Charlotte, tusind tak, og held og lykke til jer. Og så hiver jeg lige dig med herover, Eva, og tillykke. Hvad betyder det her for dig? Jamen ja, det betyder meget. Ja, du har næsten tårer i øjnene. Ja, nu kommer det endnu mere følsomt frem, selvfølgelig. Men jamen, det betyder, at jeg kan få lov til at vise, hvad jeg kan, og være en del af noget større. Og jeg glæder mig til at vise Danmark, hvad poledance er. Du bliver simpelthen en del af Københavns største fest i hele december. Jamen, det glæder jeg mig til. Og der vil jeg jo bare sige, altså fra 11. november og året ud, der skal du spille hver aften. Er det nu, du skal hjem og til at omarrangere din kalender fuldstændig? Nej, altså jeg har snakket med dem, jeg skal snakke med, og alle har bakket mig 100% op, hvis det blev mig. Så Så mens hun lige står kommer til sig selv, så vil jeg jo bare sige, altså, I 2 spiller jo med, Shirley og Annette, i forskning. I ved, hvad det vil sige at stå på scenen aften efter aften efter aften. Hvad er det bedste råd, I vil give Eva, der nu skal lære den chance? Jamen altså, det er simpelthen bare at vide, at uanset hvor hård en dag man har haft, og hvor svært noget er derhjemme, så er det virkelig, som Annette siger, det er den største fest overhovedet. Publikum, de giver så meget tilbage, og det er også det handler om, når det er, at man står på en scene, det er at give og få tilbage. Og hvis publikum ikke giver tilbage, så er det sværere at give mere til dem. Så man skal bare vide, at når man kommer og tænker, nu er jeg så udkørt, jeg kan ikke klare noget som helst, så når man mærker den der energi nede fra publikum, så får man bare ild i mosen, altså lige med det samme, og så vælter man ud over stepperne, så med det hold, vi er, tager hinanden under armen og vælter derud over sig. Det er en stor fest. Du bliver medlem af en meget glad familie. Ja, en glad familie. Københavns største fest, siger Annette. Altså, og hvis man vil se Eva
på stangen i aktion sammen med Annette og Shirley, så er det altså fra 11. november og året ud, og det er i koncertsalen i Tivoli. Inden Eva danser, så skal jeg bare sige, god aften Danmark, vi ses i morgen. I walk the line, tripping each time and I stumble. But now that I'm half gone, the world's on the table. I'm willing and able. This beautiful storm, it comes with no